Hej. Jeg har en riffle nu, men jeg har ikke noget ammo til den. Hvordan får man riffle ammo? Hvordan får man riffle ammo? Au! Den er såret. Hvordan får jeg riffle-armo? Inde i den her, der er også en praktisk til det. Der er sgu da ikke noget riffle-armo herinde. Det er lige ved siden af. Hvor? Lige ved siden af. Ja, det er egentlig også. Fuck dig, Jeff. Ej, det er det her armo, så jeg fik kræften, ikke? Nå, lige stadig. Hvor har vi en tank? Jack, hvordan får jeg et medkit? Er du rifle? Du kan lige lægge medkit til selv. Nej. Medik! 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 Pis. Au, der fandme. På 2 sekunder lort, så lige stille. Medik! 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 I'll just run him over. I don't actually care. Medik! A few moments later. Ow. Ah. Hvem var det, der skød? AAAAAAH! Jeg er ikke kigget nu på 55, men jeg er bare tur der. AAAAAH, hvor er det skadet? AAAAAH! Så dør man, så ligger man. Jeg havde nødt af Team King, hvor vi så den der vand. Det gør lige lort, jeg bare plopper ud, bare sådan. Hej hej! Jeg bliver måske bandet. Åh, oh, nice. Åh, oh, fedt. Vi skal løbe ind foran, og han skyder. Fedt. Åh. Jeg bliver ikke bandet. Ja, hvad er jeg kan lige skade en smart, men det er en vejbase. Jeg skyder. Nå, oh, jeg har ikke en armor. Jeff. Hvad? Vi skal fat i en bil. Eller vil lave. Eller vil lave jobben. Medik! Det er Hansen, mand. Medik! Medik! Woo! Han har ikke låst den. Hold kæft. Ja. Det gør jeg ikke. Nej. Take my truck. Det er også lidt. Medic! I needed to transport building material. Nej, du gør ej. Nej. Ja. Ja, så. Medic! Medik! Medik! Oh, ja. Heal! Oh, ja.
Medic! Jeg er faktisk vuffet, hold kæft, der blev sat mange 9mm, 9mm clips ind. Det var godt. Medic! Yeah.